David Rebu, du er en af de journalister her på Ekstra Bladet, der er beskæftiget dig indgående med den her sag. Hvorfor er det, at Søren og Eddie ikke er kommet hjem endnu? Det er et godt spørgsmål. Det korte svar er, at der ikke er blevet betalt nogen løsum for dem endnu. Det kan være mange årsager til. En af årsagerne er, ifølge flere internationale eksperter, at rederiet Shipcraft måske ikke har en helt stor økonomisk interesse i at få gidslerne hjem, og det hænger sammen med, at rederiet for længst har fået deres skib hjem og deres last, som bestod af våben. Please help us before we die. Please. Jeg vil tilbyde dig. Sluta genera mig. Jeg vil tilbyde dig, at vi kan sætte os ned. Nej. Vi slukker kabel. Ditt tillbud blir avslaget. John Arne. Vad som vi har sagt står på webbsidan. Färdigt. Der står jo ingenting, John Arne. Jeg tror ikke, det nytter noget, at jeg udtaler mig om de andre gidsler. Vi er meget kede af, at vi stadig har gidsler i Somalia. Jeg synes også, det er en vigtig dag, at vi husker på, at vi stadig har gidsler dernede. Men jeg tror, jeg vil afholde mig fra at udtale mig yderligere om det. Det tror jeg ikke er gavnligt for dem. So please, we ask all Christians, please help us. Tell them the government should tell the company to pay so we can get home. Please. I decided to stop eating for 3 days ago, and now they're beating me all the time because I don't want to eat. But I don't want to die like this, and I just continue like this. So if they don't try to run to then I die anyway. So it's much better to die by my own hand. Because the company don't care. Nobody cares for me. Nobody cares for us.
vi selv også begår i dig.